Allerede da jeg var 6 år gammel, der fortalte min mor mig, hvordan bankerne fungerer med, at hver gang jeg låner penge, så skal jeg betale de penge tilbage med en rente. Det gjorde mig ikke nogen yderligere tanker om dengang. Først en 7 år senere, som 13-årig, hvor der gik et lys op for mig. Fordi det gik op for mig, at hvis jeg hver gang nogen mennesker, hver gang noget firma låner penge af banken, så skal de betale det tilbage med renter. Det betyder, at der hele tiden vil opstå gæld. Gæld, der skal betales tilbage. Med hvilke penge? Penge fra bankerne. Og igen låner man de penge til at betale tilbage. Og på et tidspunkt, så vil den her gæld, den vil overstige den mængde penge, der er i verden. Og på den måde, så er en finanskrise uundgåelig. Og der findes ikke nogen løn. Har vi danskere det for godt? Det er vi nok mange, der spurgt os selv om. Jeg ved i hvert fald, jeg har. Jeg har ikke længere råd til at tage på ferie, efter finanskrisen er kommet ind i min tilværelse. Hver gang jeg åbner en avis, så er det eneste, jeg ser, det er spaltet op og spaltet ned omkring finanskrise og andre negative stikord, der har printet sig fast. Nogle gange skulle man næsten tro, at de bankfolk, de ikke aner, hvad der er højre eller hvad der er venstre, og hvad de egentlig har at lave inde på det Christiansborg, eller hvor de arbejder henad. Nogle gange er det som om, at der er ikke nogen, der ved, hvordan verden skal gå hen længere. Og derfor er jeg glad for, at Danske Bank har givet mig muligheden for at sige min mening. Tak, Danske Bank. Danske Bank har altid været en god støtte til mig, når jeg har haft problemer med min bil eller min familie. Når jeg skulle på ferie også, selvom krisen selvfølgelig har været slem til tider, så har Danske Bank altid været der for mig. Jeg snakker om Danske Bank, en rigtig god bank. Når man er i finanskrise, man har penge problem, så det er rigtig ægte at få finansråd fra bankmænd fra Danske Bank. Danske Bank er en meget god bank. Jeg tror, det er Danmarks største, og jeg ved ikke, men jeg har Sydvest Sparkassebank.